Call 911. Oh. Ja, der myrdede. Hey! Jeg kan se, ikke se nu. Få den her bil! Hvorfor er det i bilen? Sæt mig! Han har one-shot, han har one-shot dernede. Han har one-shot. Skyd på ham. Bare skyd ham. Jeg har ikke nogen match. Skyd du. Gå all in, Tom. Det er bare politiet ind. Nu. Yes! Ej, prøv lige at blive bollet hårdt i røven, mand! Jeg lander ind på dig, Tom. Hvad er det? Aaaaaah! Jeg er en fucking sucker! Du er en... Jeg er fucking sådan en hjelm, mand. Ja. Nej. Kom, don't. Ej, ja. Altså, jeg er på arbejde, jeg kunne se. Man ligger ned, mand. Never. Men er det, hvem er der skyder på dig? Er det en bot eller? De har spejderhænder, de har spejderhænder. Du har ikke tid. Du, lad være. Tom! Kør. Nej, du dør. Dietrich Leonor, det er sådan, vi kender ham bedst. Hey! Oi, yo, kom! Oh my god! I'm fucking... Nej! Stop det for helvede! Det er ikke, der har den heavy sniper! Hjælp! Men Tom, er det ikke fantastisk, at man kan skille og sådan noget? Nej. Jeg tror godt, du kunne lide. Jeg tror, du fik lidt kriber. Fordi I er på slås. Nej, Tom. Flyt dig! Hvorfor ligger jeg ned? Ja! Hvorfor ligger jeg ned? Hvad sker der? Nej! Så. Jeg skal ud. Der er masser af mænd. Der er... Ej, åh, for sandt. Nej. Ej. Timmy, Tove, vi gerne have det gule. Ja, vi skal bare lige have lov på. Lige.
Ej! Nej! Nej! Han snakker om ro! Og så går han i bad! Reason. Det er ham den anden. Det er ham den anden, slash. Der skal ikke komme for mig! Ej, klip det der. Klip det der. Det der, det er fucked up. Det er fucked up. That's what he wants. Det der, det er så fucking sindssygt. Så! Nej, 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 nej! What the fuck? Fuck, han er dumme. Nej, jeg må simpelthen... Hey! Stop! Stop! Fucking hell! Skal! Oh my god. Oh, jeg er tæt på. Det står med en baller! Det står med en baller! Jeg tager ned til det her eller en fucking... eller en pisse julemarked i morgen. Jeg tager eller en lille barn og står og siger... Hvor er julemarked her? Han er herovre. Kom op, se. Det er kraften med choker. Du skal da skores, og det gør jeg også. Fart, Joel! Fart, Joel! Mester fart.